jeg lavet, jeg skal bare lige rykke dem og skrive dem. Jeg har jo lavet alle videoerne. Jeg skal jo bare gå ind i Photo Direct eller Powder igen, og så lige rykke dem, og så lave en ny version. Så lige rykke dem, og så lave en ny mission. Det er bare...